munden. Hvorfor du gør det der? Fordi jeg tabte 2 i FIFA. Til Jakob og Emil. Så næste der. Med varm vand i, tak. Hvad for et hold havde du? Og hvad for... Jeg havde Swindon til noget, det der Arsenal. Det var en uafgjort. Jeg skal ind i munden. Vi kan godt tykke noget sådan der. Skal